Konceptet med mellemrum handler om at udnytte det, man allerede har, bedst muligt. Tit kommer jeg ud til folk og kan mærke, at de er bange for, at jeg vil sige, at jeg synes, at de skal hive deres gamle hus ned. Det er måske et kolonihavehus, som de har gået og klatbygget lidt på i 25 år. De har ikke haft en helhedsplan for, hvor de gerne vil hen. Men der er alligevel lagt en hel masse kærlighed i projektet, og der er opstået noget charme og noget nostalgi, som ville forsvinde, hvis man bare valgte at hive huset ned og bygge et helt nyt. I forhold til kolonihavehus, der er det interessant jo også, at man har en have. Et drivhus kan jo for eksempel godt fungere som en bryggers. Man kan sagtens gå ind i sit drivhus og stille sine sko der og lige vande tomatplanterne, inden man går ind i sit hus. Vi er på besøg hos Birgitte og Hassim, som flytter ind i deres nye hus i dag. De har købt et gammelt kolonihavehus, som er blevet renoveret, og det er så blevet tilbygget. Det gamle hus er blevet husets nye samlingssted, og der er store foldedøre ud mod den sydvendte have. Nu er vi inde på Ellas værelse. Når man bygger kolonihavehus, så er byggeprocenten tit ikke særlig høj. Så man skal have udnyttet de kvadratmeter, man bygger på en optimal måde. Så Ella, hun har fået et værelse hernede, og så har hun fået en hems, hvor der er et fint ovenlysvindue, og der er glas i gulvet i hemsen, sådan så lyset fra ovenlysvinduet det kommer hele vejen ned.